Hjertelig velkommen til vores lille stunt her. Det er min gode kollega, Carsten Engstrøm, som er organist ved Karlslunde Kirke. Han har jo også været operasanger, og du har også kørt en lille trans. Oh. Så, ja. Så det er meget altid i herre, men nu skulle vi dog ikke flytte over det. Men vi skal sidde der begge to, og det viser sig, at det kan godt være lidt svært, for der er ikke meget plads. Og nogle gange så kommer man til slås om tangenterne, men det er nu meget, meget sjov variation. Og det der med det sjove, det er jo sådan set det, der ligger i det. For de fleste af de her selv velkendte komponister, så har det ikke været ment 100% alvorligt. Men for nu at tage den fra en ende af, så er der nok ikke nogen af jer, der vil kende Christian Gottlob Höppner. Han har heller ikke sat sig de store spor i musikhistorien. Dog var han organist i Dresden i den, der hedder Kreuzkirche. Altså Korskirken, og den hed Kreuzkirche, fordi de mente at have en sten, der Jesu kors igennem et eller andet sted. Og de har siden middelalderen faktisk ført deres organister ind i en lang liste, og der har man altså denne Höppner, som sad der de sidste 6 år af sit liv. Og det kom man kun til, hvis man altså kunne noget. Så Höppner har faktisk været en glimrende organist. Og det der stykke, han har lavet, det er faktisk heller ikke så dårligt. Det gælder for alle de her komponister, der skriver fugaer, at det er opstået her i en tid, hvor det var egentlig gået af mode. Det var blevet til rene stiløvelser. Det var noget, man skulle kunne. Og så kunne man more sig med det, ligesom man more sig med at løse sudoku eller andre, eller krydsord eller sådan noget, så kunne man jo prøve at skrive en interessant fuga. Og der er det sjove ved Schubert og Franz Lachner, Schubert ville kende ham med alle de dejlige sange lieder. Franz Lachner, som var lidt yngre end Schubert, var altså en god ven af Schubert, og Lachner gjorde faktisk meget for at hjælpe Schubert med at få udgivet de der lieder. Vinterrejse, for eksempel. Han brønede frem og tilbage mellem forlæggeren og Schubert for at få mere end de 50 øre, som forlæggeren ville give for det. Og de har altså haft en lille konkurrence om at skrive hver deres fuga. Og Lachner har så ville overgå Schubert ved også at lave en introduktion. Så Lachner kendes gennem historien, fordi han var en god ven af Schubert. Albrechtsberger er kendt, fordi han var en meget brugt lærer. Han var jo fuldstændig af de samme årstal som Haydn. Og da Beethoven kom til Wien, så tog han jo undervisning hos Haydn. Han havde faktisk mødt Haydn i Bonn på et tidligere tidspunkt. Og Haydn fik ham til at søge til Wien og tage undervisning. Men der blev Beethoven lidt træt af Haydns måde at gøre det på, så han søgte Albrechtsberger i stedet for. Og når man nu så på resultatet, hvad der kom ud af Beethoven, så kan man sige, at det var måske ikke noget dårligt skift. Johann Strauss, den yngre, kræver heller ikke nogen særlig omtale. Det er valsekongen ud over alle. Og Sousa kendes jo meget i Amerika. Han har jo skrevet en masse militærmarscher. Men alle vil jo kende Stars and Stripes, som får lov til at afslutte programmet. Og den sidste komponist, jeg ikke har fået nævnt, vil jeg så nævne her, altså Niels Wilhelm Gade, den danske komponist, som var enåret ved siden af Hartmann igennem en halv menneskealder i 1800-tallet. Vi synes, at programmet er sådan ret afvekslende med noget, der er kraftigt, og noget, der er svagt, og noget, der er inderligt, og noget, der er noget andet. En lille kommentar, jeg kan jo ikke være, at der er Adagio für Flöten-ur, et fløjteur. Det har Beethoven også skrevet. Det var meget på mode i generationen før. Både Haydn og Mozart har faktisk skrevet en del musik for sådanne mekaniske orgler, som det var urværker, som så på bestemte tidspunkter gik i gang og spillede en eller anden melodi, som, eller et helt værk. Altså Mozart har lavet en fantastisk fantasi for orgel, som man også er næsten nødt til at spille firehændigt, hvis man vil gøre det ordentligt. Nogle prøver at spille det alene, og det er meget, meget svært. Men disse fløjteure, de var altså meget populære, og endnu har Beethoven altså fået sådan en opgave. Og der kom faktisk et temmelig fornuftigt lille stykke musik ud af det. Så god fornøjelse med dette her lidt ekstravagante program.
eksempler, vi har hørt indtil nu på fugaskrivning af disse tidlige romantikere, de længer sig jo tilbage til baroktiden. Albrechtsberger, som levede midt i rokokken, har en anden tilgang til det. Så nu får vi, i stedet for de her tunge, barokke, voldsomme, nu bliver det sådan lidt mere let og yndefuldt. Stadigvæk fugaskrivning, men så på lidt andre ting.